småflippet helt ud. Og bagefter skulle vi skrubbe fingrene i brun sæbe. Jeg tror aldrig, jeg har haft så rene fingre. God aften. Der kommer regn i nat. De sagde i radioen, at det ville holde tørt. Men det er vinden. Denne her sydlige, tørre vind. Når den skifter som nu, så bliver det regn. Og folk bliver skøre. Mister fornuften. Nå, gør de det? Ja, jeg er blind. Pigen. Er det deres datter? Pas på hende. Ja. Det gør jeg sgu også. Er I på ferie? Nej, vi lige flyttet herover. Så er din nye betjent? Og hvem er du? Jeg hedder Elisabeth. Jeg spiller i kirken. Organist. Vi har et helt arrangement, og det skulle de benytte dem af. Jo, tak. Må jeg give dem et råd? Ja. Skift deres aftershave ud. Den passer ikke til deres stemme. Det var Majs far. Stefan.